tager du den morgenhår. Jo, men dine forældre har skrevet, at du gerne må. Hvad så, har du så godt? Så er det dejligt. Det er godt at have fuld slægt hånd. Hvad så, Tilde? Har du så godt? Nej. Tilde, har du så godt? Ja! Det er godt. Øj, stop. Ja, er det ikke bare fantastisk, at jeg kommer til at sidde ved jeres bord? Jeg tænker med fødder. Dejlig morgenmad. Jeg havde rigtige skuespillere. Jo! Hvad så, mester? Er du så godt? Ja. Får du godt morgenmad? Ja. Hvad skal der ske i dag? Det ved jeg ikke. Bliver det en god dag? Det tror jeg. Nu er vi jo på sommerlejr, og det er rigtig dejligt. Og der er nogle ting, som vi plejer at lave på sommerlejr, og det skal vi selvfølgelig også igen i år. Næste gang vi ringer med klokken her efter morgenmaden, så mødes vi altså ude ved flaget i varmt tøj. Så det er også hue på og en varm jakke på. Og så skal vi selvfølgelig rejse flaget. Så her i formiddag, der skal vi lave en masse aktiviteter, men det venter jeg lige med at fortælle lidt mere om til... Det var godt, Hey, jeg hedder Tue, hun hedder Leif, hun hedder Hans Christian. Hun hedder Tue. Hun hedder Hans Christian. Det er Leif. Og så mødes vi her igen. Nu med flagstangen, undskyld, når klokken den ringer. I varmt tøj. Og 1, 2 og 3. Ja, man. Jeres forældre bliver så stolte af jer, I har sagt ja til at rydde op. Ja, jeg ved det. Nej, jeg skal ikke. Er det på vej i vand? Nej, jeg skal bare lige mærke, at den kommer. Okay. Har du med folk, de skal med ud til det? Det stod der ellers på pakkelisten. Ny en af dem, Rasmus. I dømmer til sådan noget. Hvad? Smadret, så er du selv for mig. Jeg har godt tænkt. Det er han får de der julestjerner. Ellers er det ikke jul. Nej, det er jo ikke første gang, du laver dem, Jan, vel? Vil du også lave en, som du ikke har lavet? Har vi klipmaskinen? Ja. Har vi nået? Ja. Har vi styr på det? Ja. Det er livestream, Marina. Det er rigtigt. Du er på nettet lige nu. Nej. Vink til din mor. Det er live-koncert. Vink til Morten Madsen. Der er masser af sygtråd. Hvad? Jo, du er sagtens at blive færdig med det. Jo. Nå. Men så kom tilbage og laver det færdigt. Asger, stiller du slet ikke op med noget? Hvad er det bedste ved jul igen? Det ved jeg ikke. Lave appelsiner med nelliker. Så er
bliver der brunkager. Så blev der brunkager. Første portion. Ud af mange. Ud af mange. Han går herude ved tanderne. Ja, vi vil have en løghavemaskine. En løghavemaskine? Sammen med en flæskesværsris eller flæskestegsris. Ja. Det er ikke hver gang, vi får jule igen. At hver er sådan her. Han griner igen. Vil du ikke have en brun kage? Hallo, han filmer mig. Filmer Paul. Du er blevet svinet. Ja. Det er fordi, jeg har Andreas, forestiller vi os, at man sidder hen og spiser på bordholdet. Jamen, det er nok, den bliver bare... I klar til lige 5 minutter? Og hvad siger du? 5 minutter, vi har været ude. Ja, vi skal have bag. Det har I ikke gjort, nej. Så I skal til at gøre noget, hvis I skal andet på en grænse. Jeg hjælper med. Nana, hvorfor har du så noget bibeltøj på? Det er fordi, det er sommer. Vi er på sommerlejr. Hvad vil du have for farve? Med en sang. Kom, pas. Det tager jeg gerne. Er du varm nok? Er du varm nok? Hey Mads, hvad skal der ske? Vi skal på løb. Det bliver helt vildt. Hvad er det for et løb? Det er juleløb. Jeg ved ikke, hvad de andre laver, men jeg juler med dufter. Ja, okay. Og det bliver rigtig godt. Jeg tror, de kommer til at nyde det super. Se mere til senere. Fedt. Og så skal du med det. Så du, Mads, kan du tage fat i ham her? Og så skal I bare følge efter hinanden, så I skal... skal lige have sådan. Okay, så kommer I. Så er I bare... Ja, der kommer lidt sne nu. Der er ikke noget sne. Jeg kan næsten ikke. Okay, der faldt sne nu i hovedet. Luk munden da. 23. Der, nu kan du lukke munden. Og 18. 20. 21. Du har stadigvæk 14, hvis du lukker munden. Jeg tror ikke, du kan have flere. 19. Kom så, Jannik. Ej, ikke Du har det. slået på. Kom så. Kan jeg godt. For tumlingens skyld. Ja, red jeres ære. Der er pose der, hvis du skal. 23. Han er 23 i. Det tror jeg, du kan have. Jeg tror, du kan sige det. Nej. Han prøver. Han synes sig selv, det går. Er det sjovt at skyde med sne? Jeppe, hvordan er det at være kanin? Det er sgu rart, men ellers er det meget hyggeligt. Jeg havde ikke troet, at jagtsæsonen var gået ind endnu. En behagelig overraskelse. Jeg føler mig lidt skamskudt. Har I fundet dem alle sammen, så har jeg nogle tillægsspørgsmål. Havde vi ikke sagt lige så? Hvad foregår der lige derovre? Hvor mange hanke var der på skoven? En. Hvad for en slags te var det? Det var sådan, jeg drak te godt, hvad var det? Hvad for en slags te? Det var noget rødt. Ja, hvad smag? Det kunne man altså ikke se. Jo, det stod der, men jeg kan ikke